mig utrolig hæmmet. Min krop, den har ligesom været mig fremmed. Seksualliv har aldrig rigtig fungeret. Jeg har altid følt mig enormt frustreret. Tænk, jeg gik rundt mange år i træk, uden at vide, at løsningen var svær. Så en dag, da jeg stod der med min fremmede krop og kiggede på en pornoshop, gik døren op, og en mand sagde, pist, jeg kan se på dig, at du er sadist. Du skulle tage og gøre, ligesom Pasolini, eller mellem lidt knald, eller ikke meget grin i. Nej, vær lidt frisk. Køb dig en pisk, og så skal du bare smæk. Kast dine hæmninger væk. Prøv at være lidt hej. Smæk i natten, smæk. Så sagde man til hvor berømte personer, som man taler om. De har alle deres eget private spanking-rum. Der går de rundt i gummi og læder, med pisk og håndjern og knogjern og kæder. Se, den her pisk, det er meget solgt model. Det er faktisk den, som jeg bruger selv. Og får de ikke udløsning inden 3 dage, så får de selvfølgelig alle pengene tilbage. Købte den meget solgte model, og så cyklede jeg straks hjem til mig selv. Jeg begyndte med at smække med tungen, så smækkede jeg hunden, og så smækkede jeg ungen. Så sagde jeg til min kone, hør min ven, nu smækker jeg dig med hunden. Smækkede igen. Hun ramte mig i øjet, og jeg skreg, af for søren. Så får jeg ud, og så smækkede jeg med døren. Smæk! Kast dine hæmninger væk. Prøv at være lidt fræk. Smæk i dig, smæk! Så løb jeg rundt og slog mit græs. Jeg kunne sgu ikke rigtig blive tilfreds. Så gav jeg pokker i alle tabuer. Så begyndte jeg at slå på mine naboer. Ude på vejen, der lå jeg på lur. Og dem jeg fik fat i, fik streng dressur. Hele kvarteret blev flået eftertrykkeligt. Jeg har aldrig følt mig så fri og så lykkelig. Til sidst gik jeg over til at slå på tromme. Nu kunne jeg mærke, jeg var lige ved at komme. Og ligesom jeg stod der og var helt eksalteret, så hørte jeg en stemme, der sagde, "Vi er arresteret." Det var politiet, som kom. Men dem stod jeg også, så de faldt op. Det skulle jeg i midlertid aldrig have gjort. Og slå på politiet, det er noget lort. Smæk! Kast dine hæmninger væk. Prøv at være lidt fræk. Smæk hinanden, smæk! Jeg blev ikke ubetinget fængsel, og cellen blev lukket med smæklås og hængsel. Der fik jeg tid til at tænke mig om, mens jeg afsluttede min dom. Smæk! Kast mine hæmninger væk. Prøv at være lidt fræk. Smæk hinanden, smæk! Men man er sadist, må man vide hvordan. Så i fængslet, der lå jeg og lagde en plan. Og da jeg så blev lukket ud den skønne dag, så gik jeg straks ud og slog ind fra Christiania. Så blev jeg nemlig gjort til betjent. Og siden, der har jeg sgu haft det væk. Når først man får uniformen på, så får man nemlig penge for at slå. Smæk! Kast dine hæmninger væk. Prøv at være lidt fræk. Smæk hinanden, smæk. Kom altså.